sort zone, videnskabeligt gennembrud, Tour de France er fake. Tidligere på måneden gjorde Lars Poul Hans Christian Andersen et revolutionerende videnskabeligt gennembrud. Ved hjælp fra hans trofaste brødresters magiske trafikksværn fandt han ud af, at det verdensholdet cykelløb Tour de France i virkeligheden er fake. Dette rystede mange fans, at det i går blev offentliggjort på den årlige generalforsamling for Svenja Fussforening. Som tidligere brugte Lars i sit gennembrud sin trofaste brødresters magiske kraftsværn. Dette kan i nogens øre lyde en smule bizarrt, men hvis det er udstyret med 2 velsmurte rugbrødsmadder og en halv lasagne, så vil du med forlov se en skud til det gik i dette umiddelbart usandsynlige, men sandfærdige og revolutionerende udsagn. Skrevet og, eller... Instrueret af... Ja. Jakob. Og Anders. Ja. Sovs. Sovs. Hej. Farvel.